Jeg er lige taget tilbage til min farfars seng. Jeg synes, det var dumt ikke at prøve. Det kunne jo være. Så nu vil jeg lige rigtig her på Nano Zero en gang til. Og så lige give det et skud. Og se om der ikke lige skulle være noget eller noget. Det kunne jo være. Det kunne jo være. Jeg har sgu en god marm i dag. Det er faktisk en forfærdelig marm. Et lille størrelse 500 hjul Shimano Sedona. Der går nok kortet ud af den der cykel her. Det er bræt som rent, jeg kan fiske på. Jeg kan lige vise den til jer, når jeg lige har fået den her gjort klar. Ups. Hvis jeg ikke fanger noget hernede, så er den forholdsvis hurtigt, så kører jeg videre til et andet sted. Jeg skal ikke passe, at jeg kan fange en arbor der. Og så kan det da ikke være. Jeg kan endda få nogle regnorme med. Der er også mange af jer, der har skrevet til mig, at regnorme, det skulle være godt, men nu har jeg glemt det. Så nu må jeg nøjes med det her. Der er spørgsmål bare, hvad man skal starte med at prøve. Jeg starter med at prøve noget gummi. Se om jeg gider give noget.
Så de får sådan en lille hvid ind her til at starte med. Se om der er nogle reaktioner. Så. Kan I se? Den er rimelig grotel derude. Men der er et lille stykke herovre, som jeg lige vil give et skud. Se om der skulle være noget derude. Prøver. Nu må vi se. Første kast. Så kunne jeg lige få et stykke sivo med herop. Det er da også fint. Jeg skal lige have mine polbriller på, så jeg lige kan se om der er noget fisk nede i vandet der. Så umiddelbart har jeg ikke set noget liv, eller tegn på liv nede i søen endnu. Jeg stod og kiggede lidt på den, inden jeg gik om. Jeg har ikke rigtig set noget bevæge sig. Jeg ved det sgu ikke. Jeg tror ikke, jeg skal have en spinder ud i det vand der, det er da helt sikkert. Der er super meget snask derude. Haha. Det kan sgu godt være, at det her ikke kommer til at give noget. Jeg tror ikke, at det har det lader sig at gøre for mig. Ikke her i hvert fald. Jeg kan ikke engang se noget fisk dernede.
Jeg tror meget hurtigt, jeg kører videre herfra. Det ser sgu ikke ud til at fungere. Jeg satte den så et eller andet derude. Jeg kan ikke engang se, når det følger efter den dernede. Sidste kast, så tror jeg, jeg skulle have pakket sammen, og så kører jeg hen til sport nummer 2. For det her, det der. Det fungerer sgu ikke så godt. Det gør det sgu ikke. Nej, jeg kører videre til spot nummer 2. Det er planen.
Så fik jeg nok nogen i første. Det er over til et lille blink i stedet for. Super store de her oppe. Men de er der. Det er det vigtigste der. Så man kan få den her krog ud af ham her. Så. En til filen arbejde. Efter den ude, kan jeg sige. Der kommer en stime bagefter. De er godt nok små, mange af dem. De napper på min svivel. Han tog den ellers. Der er det nok med nappene, synes jeg.
Der går to karper lige ned foran mig. Jeg ved ikke, om I kan se dem eller. En karp, suget karpe, jeg ved faktisk ikke. Så er nogle majs med. Gud, jeg fisker efter dem. Jamen, det kan være, jeg skal prøve en ny spinder. Jeg ved, at jeg er dødt på den her. Jeg tror, at karpen er en. Jeg ved ikke, om I kan se den. Nogle små arbor. Det spinder lige nu. Så lykkedes det igen. Det var fandme en skalle. En skalle på spinder. Det har jeg sgu aldrig oplevet før. Det er sgu da vildt nok. Okay.